imidlertid til et særligt indslag med vores berømthed fra Podekøbing. Den nuttede killing, der pakker ud. Der pakker ud? Kunne de ikke have pakket hendes titel lidt bedre ind? Hej, Bev. Tak, fordi jeg måtte komme på besøg. Er hun ikke bare fantastisk, venner? Jeg kunne lytte til en snak om hvad som helst, som at pakke garn ud. Og det har du gjort. Lad os se klippet. I dag åbner jeg den helt specielle og meget sjældne vintergarnskasse. Den er meget sjælden. Den flotte senapsfarvede uldgarnsblanding. Meget nuttet. Og den video har over 1 million visninger. Men hun gjorde jo ikke andet end at åbne en kasse. Jeg forstår det ikke. Okay, som en lille overraskelse for vores publikum her i studiet, vil den nuttede killing åbne en kasse. Lige her. I mit program. Det er en stor kasse. Hvad der mon inden i den? Hvad der mon inden i kassen? Og hvad har vi så her? Endnu en kasse. Se, den her kasse har 4 sider og en overdel, der både kan åbnes og lukkes. Den er ligesom den sidste kasse, men mindre. Meget nuttet. Og her er en endnu mindre kasse. Meget, meget nuttet. Hvad er der mon inde i den her kasse? Måske endnu en kasse? Den er meget, meget, meget nuttet. Jeg havde virkelig håbet på, at det var endnu en kasse. Og prøv lige at se den her lille bitte endnu mindre kasse. Hvad? Okay, det må jeg så indrømme. Det var faktisk ret vildt. Og vi har lige en ting mere til jer, vores publikum her i studiet. Og det er lidt en overraskelse. Hvis I lige kigger under jeres sæder, så finder I jeres helt egen overraskelseskasse. Der er slet ikke noget i min kasse. Du forstår det overhovedet ikke. Kasseskildpadden Bev har taget den kasse på, som jeg lige har åbnet. Kan man sige, jeg er meget nuttet. Look, look, look.